Jeg vil gerne præsentere Skærbæk Mølle Golfklubs dejlige bane. Vi har en fantastisk bane at spille om sommeren, men vi har også en fantastisk bane at spille om vinteren, fordi man herude kan spille til sommergreens hele vinteren igennem. Til forskel fra mange baner, som laver nogle midlertidige greens og måske vender banen om. Så kan vi komme ud for, at der er for meget vand herude, hvis det regner meget, og så er vi selvfølgelig nødt til at lukke den for at skåne den i nogle perioder. Og man må heller ikke spille, mens der er rimfrost på banen, og det kan det jo være om morgenen i den her tid. Men det tror jeg, at enhver golfspiller godt ved, hvordan reglerne er for det. Og lige så snart saftspændingen er væk, så må man jo så spille igen på hele banen. Men det kan man holde øje med i golfboks. Er det for alle, altså ikke klubber, eller folk andre steder fra? Det er folk andre steder fra. Det er vores klubmedlemmer spiller, men vi er også med i et samarbejde, der hedder A11, og der har vi rigtig mange spillere fra. Men alle er velkomne, når man ellers har et godt kørekort og må spille på en stor bane. Hvad er jeres erfaringer fra andre år? Er der mange, der begynder med det her? Ja, vi har faktisk haft rigtig mange Greenfield-spillere, specielt inden for det der A11-samarbejde, som vi har haft. Der har der været mange. Men der er plads til flere, så der må komme andre steder fra os. Hvad er det svært? Er der noget specielt ved at spille herude om vinteren, eller hvad skal man sige sådan i forhold til, eller hvis du skulle sige noget om det? Ja, det er specielt, fordi banen er altid smuk på en eller anden måde, fordi mange ved ikke, hvor kuperet den er. Og nu ved jeg godt, nu falder bladene jo snart af, men lige nu er det nogle fantastiske, flotte farver derude. Og naturen er altid dejlig. Det kan godt være, at man ikke får det optimalt ud af sit golfspil, hvis det er vinter og det er frost, men man får god motion og nogle gode naturoplevelser. Og et godt socialt fællesskab, når man spiller sammen med andre. Så har vi jo en god driving range, som vi er ved at gøre endnu bedre. Og den er man jo velkommen til at komme op og øve sig på, hvis man er ude at spille herude. Vi har en potterbane herude, og vi har nogle indspilscreen, hvor man kan både øve sig på indspil og bunkerslag. Så der er masser af muligheder for at få træning hen over vinteren også. Og det har vi i hvert fald faciliteterne til.